Hvad er vi der? Er folk med derude, eller hvad? Ja, det er jo ligesom alle streamerne på spilsiderne og sådan noget, Twitch. Så er live på Twitch. Nå, hvor mange har vi med? Vi har 10, der kigger med, tror jeg. Indtil videre. Ej, vi giver dem lige. Klokken er 1 nu ellers. Hey Danny, siger han. Oscar, hvad så ryger over? Brøndby, må jeg få din fodboldtøj? Det ved jeg sgu ikke rigtigt, at man må give ud nu her. Men jeg ved da ikke, om vi skal gå så småt i gang. Der er kommet en hel masse lækre spørgsmål, kan jeg se herovre. Vi har en... Hvordan er det at træne igen? Der kommer også spørgsmål herover, kan jeg se samtidig, så jeg skal holde mig lidt i gang. Men det for lige at tage Rasmus Damshold, så spørgsmål, så er det fandme undskyld at bander, men så er det dejligt at træne igen. Vi skal jo stadig holde lidt afstand, så vi kan ikke rigtig hvad kan man sige, spille så meget med hinanden, men bare det at være på banen igen og møde op, og det er dejligt. Det har været lidt, hvad kan man sige, trist at være hjemme bare i den her coronatid, når man gerne vil ud og brænde energi og spille noget fodbold, men det er i hvert fald dejligt at være tilbage. Hvad siger folk ellers? Rylle, han kan trylle. Det må vi håbe, han stadig kan finde ud af, efter den her pause. Men lad os tage nogle af de spørgsmål, der er blevet sendt ind. Der er et for Christoffer, der spørger, hvad min yndlingsret er. Den er lidt svær, vil jeg sige. Jeg kan godt lide, nogle forskellige thai-retter, men en god gammel flæskesteg fra de gamle mor og far, den slår aldrig helt fejl, så den vil jeg også melde op af. Jeg synes bare, vi fortsætter ned af linje med spørgsmål. Jeg kan se, der er en Markus, der spørger, hvordan jeg holdt mig i form, da FCN, hvad står der her? FCN har sendt spilleren hjem. Jamen, den måde, jeg holdt mig i form på, det var, vi fik en masse træningsudstyr med, nogle kettlebells og nogle måtter og sådan noget, så vi kunne lave lidt hjemmearbejde, lidt styrke det hjemme. Og så løb jeg en masse ture. I starten, da banerne ikke var lukket rundt omkring i København, der var vi 2-3 stykker fra holdet ude at spille fodbold på banen og løb lidt der, men da så det blev lukket ned, der måtte vi have løbeskoene på, og så ellers ude på landevejene. Det var ikke skide sjovt og spændende, men vi bliver nødt til at holde os lidt i gang, hvis vi ender med at skal tilbage og spille nogle kampe, og vi ikke skal blive for dovne og tykke det hjemme i sofaen, så må vi hellere komme ud og løbe. Skal jeg lige se her. Natasha spørger, hvordan det er at være fodboldspiller i denne tid. Jamen, for lige at svare på den, så er det jo rimelig irriterende, da vi egentlig primært lige nu skulle, ja, hvad kan man sige, vi skulle have lige 2 kampe tilbage, inden enten mesterskabsspil eller nedrykningsspil, men vi håbede selvfølgelig på, at vi kunne være med i mesterskabsspillet, og det var en af de kampe, vi skulle spille nu her, så at gå og have noget preseason og noget hård træning i stedet for at spille mesterskabskampene, som vi selvfølgelig er stadig benhårdt på at være med i, så det er selvfølgelig, ja, den er lidt svær at sluge, men vi må holde snuden i sporet og egentlig bare fokusere på, hvad vi kan. Vi kan ikke rigtig styre, hvornår vi starter igen, og alle de ting der, så vi kan egentlig bare sørge for at holde os skarpe og i form, og så forhåbentlig, ja, kan vi starte på et eller andet tidspunkt igen, når alle de corona har dæmpet sig lidt. Jeg får også nogle spørgsmål om jeg har noget gaming, om jeg er mest en Fortnite-spiller eller en Counter-Strike-spiller fra Hasse. Jeg vil sige, at jeg har spillet lidt begge ting. Jeg har både spillet Fortnite og Call of Duty, men lige PC, der spiller jeg nok mest Call of Duty, som jeg synes er sjovest, noget Warzone. For, men
Jeg kan se, at jeg har fået et meget sjovt spørgsmål fra Stupid Pussy, der spørger, om jeg kunne finde på at slås med Carlo Bartoli igen, nu hvor han spiller i FCK. Hvis I ikke lige kan huske, hvad der skete, så da jeg spillede i Lyngby, og vi mødte Nordsjælland her, der havde vi en lille episode, var inde med at blive sendt af banen, hvor vi kom lidt op at toppes. Så endte vi så med at blive holdkammerater og sindssygt gode venner den dag i dag. Men spiller vi en kamp om at vinde, så skal jeg ikke udelukke, at vi godt kan komme lidt op at toppes igen. Men vi vil trods alt gerne vinde sin fodboldkamp, og skulle han stå i vejen for det, så er jeg klar til en round 2, så man kan sige det sådan. Så kommer der også nogle spørgsmål herover. Alle vil gerne have mit tøj. Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg må give ud. Der skal vi have fat i kitmanageren, tror jeg. Hvad står der ellers? Kan du godt lide Man City? Skriver Victor Katrup. Katrup, er det, man siger? Victor. Jeg vil sige, at jeg starter faktisk med at være mest Arsenal-fan i England, dengang de spillede med faktisk en hel masse unge spillere, hvis man kan sige det sådan. Og lidt ligesom i Nordsjælland, der synes jeg, det var fedt at se i Arsenal, at de spillede FA Cup og sådan nogle ting. Der kørte de bare med fuld ungdom næsten, og her smadrede stort set alle Premier League-klubberne. Det synes jeg var ret imponerende. Men efter at Guardiola, jeg er jo stor Barcelona-fan, så efter Guardiola, han kom til Manchester City, så er jeg også begyndt at blive fan af den måde, de spiller på i hvert fald. Så på den måde kan man godt sige, at jeg godt kan lide Manchester City, men med mit hold er FC Barcelona. Står der. Rasmus Hansen er lige kommet med et spørgsmål. Træner du de højre ben mere end venstre i forhold til skud? Der må jeg desværre sige, det gør jeg nok ikke nok, hvis man kan sige det sådan. Jeg har desværre en tendens til at bruge mit venstre ben lidt for meget, da det er mit favoritben. Men jeg vil sige, hvis man skal, ja, selvfølgelig hvis man skal blive bedre med at sige det, sit dårligere ben, eller sit mindre gode ben, så bliver man nok nødt til at træne endnu mere, end man gør med sit gode ben, så hvad hedder det, jeg skal i hvert fald, det er noget jeg i hvert fald prøve at holde mig selv op på i træningen, eller jeg skal prøve at sparke lidt mere med mit højre ben, end med mit venstre, fordi at jeg synes selv, at jeg er forholdsvis god til at sparke med venstre benet, så højre benet skal i hvert fald trænes en del mere, end jeg gør i forvejen, men jeg vil sige, at Rasmus, hvis du har et dårligere ben end det andet, så træn det, fordi det giver så meget. Og det kan i hvert fald hjælpe dig sindssygt meget i kamp. Jeg har det med at gå meget til mit venstre ben, og kunne jeg gå lidt mere til mit højre ben, så forspiller ikke rigtig kan læse mig så godt. Det havde selvfølgelig været en kæmpe fordel, så træn det mindre gode lige så meget som det gode, vil jeg sige. Det flyver ind med spørgsmål, kan jeg se. Det er lige med at holde snuden i sporet og se, hvad folk skriver. Young Tigers FCN kommer med et rigtig godt spørgsmål. Har du et godt forhold til fansene? Og det vil jeg sige, at jeg synes, vi har en rigtig god fangruppe nede bag målet. Og hvad kan man sige, vi er jo ikke Brøndby, hvis man kan sige det sådan. Så vi kommer lidt tættere på de fans, vi har. Jeg synes, at dem vi har, dem skal vi også værdsætte og sætte pris på, så dem vi nu engang har på stadion, dem synes jeg også, jeg har et, eller i hvert fald jeg selv har et rigtig godt forhold til. Vi er i hvert fald super glade for dem, eller jeg er. Så jeg håber stadig, at I kommer på stadion. Det er meget vigtigt, vi har brug for jer, når vi, ja, kan man sige, får lov at få folk på stadion igen i hvert fald. Hvad står der ellers? Så det Barca-kampen, da det røvede til Liverpool på Anfield, skriver Jonas Hansen. Og jeg ville ønske at sige nej, men det så jeg. Det var en frustrerende fodboldkamp at se. Barcelona, de spiller nærmest kun possession i den kamp, og gad stort set ikke at spille med målet, så det var en stor frustration. Jeg synes, vi skal hoppe videre med nogle af spørgsmålene herovre. Bo, han spørger, om det kan blive til bronze i år. Jeg synes, vi har en rigtig, rigtig spændende trup, og vi har efterhånden spillet sammen i okay lang tid nu, og vi havde et rigtig godt run, inden vi blev sendt på pause, så
Så jeg synes helt sikkert, at vi har muligheden for at få bronze i år. Vi har en rigtig god gruppe, og vi ligger ret tæt på i det felt der. Og hvorfor ikke med os som nogle af de andre, så vi tror i hvert fald på det heroppe. Så har vi et, ja, lad os da bare tage det med. En Mikkel spørger, om jeg synes, om alle Lyngbe-fansene hader dig. Og puha, det er selvfølgelig, altså jeg har ikke noget ondt om Lyngbe-fansene. Jeg synes, at det er en del af gamet. Når man skifter fra et hold til rivalerne, så skal der selvfølgelig være den had, der nu engang er. Det er en del af gamet, og jeg er hverken sur og skuffet eller noget andet over, at der er nogle Lyngbe-fans, der skulle hade mig, hvis de gør det. Det synes jeg sgu egentlig bare, hvad kan man sige, er fedt. Altså, det er jo en del af fodbold, og selvfølgelig så er der forskel på at hade, og så kommer der forskellige, hvad kan man sige, hvis nu kommer dødstrusser eller sådan noget, så er det selvfølgelig ikke fedt, men kommer nu engang det, der er, at de kalder mig, ja, alt muligt forskelligt. Judas, altså hvad nu end det kan være, der er nok nogle andre skældsord end det, men det gider jeg ikke lige at tage her, men fred at være med det har jeg det egentlig fint nok med. Jeg har stadig gode minder for Lyngby, og det vil jeg altid have. Så får jeg et spørgsmål fra Simon, der skriver, hvem er efter din mening det største talent i Superligaen? Jeg synes faktisk, at Superligaen efterhånden har utrolig mange dygtige unge spillere. Jeg løber selvfølgelig rundt med masser af dem heroppe i FC Nordsjælland, men jeg synes, når man ser rundt omkring i Superligaen, så er der ret mange dygtige spillere. Skal jeg selv vælge en nu her, så hvis vi skal tage en for Right to Dream og en for FC Nordsjælland, jeg bliver næsten nødt til at tage nogen heroppe fra, så synes jeg, at vi har en spændende spiller i Mohamed Kudus, min brormand. Han er, vil jeg nok sige, en af de absolut bedste talenter i Superligaen. Og så synes jeg, det faktisk er svært at vælge mellem vores danske spillere. Jeg synes både, jeg er selvfølgelig mig og Mikkel Damsgaard, som er råd til Sampdoria nu, eller kommer til Sampdoria, er selvfølgelig dygtig. Men vores tidligere spiller, Victor Nielsen, er selvfølgelig også en dygtig spiller. Men Magnus Kofod, synes jeg også, at vi skal holde øje med. Synes jeg, han er begyndt at lave nogle mål til træning også, så lad os håbe, at han kan lave det i kamp, så tror jeg, at han har en lys fremtid, hvis han også gider at høre lidt efter på, hvad vi andre siger til ham. Hvad har vi mere? Der er mange gode, kan jeg se. Jeg synes lige, vi skal have et spørgsmål fra Malte, der spørger, hvem der er den bedste frisparksskytte i truppen. Og ikke for at være selvglad, så synes jeg, at jeg lige nu, der fører jeg i hvert fald bedste frisparkskytte. Jeg vil sige, jeg har nok ikke set ham så meget endnu, men vi har en spiller på vej tilbage fra skade, Martin Frese, som sparker uhyggeligt godt til bolden. Og ja, det er jo lige før, at jeg ikke håber, at han kommer til at spille, fordi så tager han nok i stand for mig. Han sparker vanvittigt godt. Han har det mere det der dykspark, knæksparket, hvor jeg er mere den der, hvad kan man sige, den gamle dags type Beckham, der godt kan lide at køle den over muren. Men Martin Frese er godt på vej. Hvad har vi ellers? Jeg har fået et spørgsmål fra Signe, der spørger, hvis du ikke var fodboldspiller, hvad ville du så være? Det er det berømte spørgsmål til alle fodboldspillere. Jeg tror, de fleste fodboldspillere har svært ved at svare på, hvad de vil være, hvis de ikke var fodboldspillere. Men skulle jeg vælge et job? Puh, det var nemt at sige fodboldtræner. Det kunne være sjovt at være fodboldtræner, men ja, den er sgu svær. Den er rigtig svær. Jeg vil måske være politimand, for hvis jeg skulle vælge et civilt job, så måske en politimand, det kan måske godt se mig selv som. Men lad os hurtigt springe videre, for den er svær. Jeg kommer for et spørgsmål fra Mads, der siger, hvordan ser et typisk træningspas ud? Tænker jeg det nu her. Nu hvor I træner i grupper.
som sagt, så er vi 8 mand, der møder en ad gangen. Så når 8 mand har været der, så tager de hjem, og så kommer der 8 efterfølgende. Og vi skal stadig have vores træningspas med afstand så godt som muligt. Så vores træningspas, det er primært nogle mønstre, nogle opspilsmønstre, nogle afslutninger, nogle pasninger, hvor vi stadig kan holde en afstand med til hinanden. Få lidt flow ind i spillet igen. Og så har vi selvfølgelig stadig løb. Vi skal løbe og holde os i form, men opspilsmønstre, afslutninger, kombinationer, få den der connection med hinanden igen, som er så gylden, når vi skal starte op her igen. Så hvad har vi ellers? Der er spørgsmål. Jeg får faktisk et meget sjovt spørgsmål fra Frederik Larsen. Hvem er modechef i omklædningsrummet? Er lyserøde underdrengen godkendt? Jeg vil sige, at kommer der nogle af knækkene i lyserøde underbukser, eller med masser af farver på, så bliver det hængt op i omklædningsrummet. Og så får alle folk i hvert fald lov til at se, at man har nogle helt skidt underbukser på. Men skal jeg kalde en modechef, så... Jeg synes, Kian Hansen, han er faktisk overraskende godt klædt på. Så skulle jeg vælge en, så vil jeg sige ham. Skal jeg vælge en af vores ganeser, så på et tidspunkt havde vi et helt vildt outfit. Lidt chokerende faktisk. Jeg så Maxwell komme, hvad kan man sige, de der, som alle landmænd går rundt i, de der sæler, hvad hedder sådan nogle? Sæler, der går op over skuldrene, og det var åbenbart et eller andet fra Nike, de har lavet med alle mulige militære farver på. Det mener han så rigtig flot ud og rigtig fedt ud, men der må vi andre, vi må lige fortælle om, den går altså ikke. Men Kian Hansen vil jeg måske sige, at er bedst klædt på PT. Hvad står der ellers? Har Fræse godt potentiale, spørger Villas. Det vil jeg sige et hurtigt ja til. Martin Fræse er i min optik en powerful spiller, energisk spiller, hurtig spiller, egentlig også fysisk stærk, og så har han et vanvittigt venstreben. Så kan Fræse undgå de berømte skader, han desværre har været hemmelig af, så tror jeg faktisk, at Martin Fræse, han kunne blive sindssygt god, og forhåbentlig får vi lov at se ham allerede i år. Det håber jeg i hvert fald. Men Fræs er i hvert fald en spiller, vi skal holde øje med. Der er en, der skriver, hvad står der her? Sune Black spørger, hvordan jeg forbereder mig inden kamp. Jeg vil sige, altså nu, inden vi møder op, vi har der med at skulle møde op 3,5 timer, før vi spiller kamp for at få det rette at spise. Vi møder ind som hold og trup og spiser sammen, og så har vi noget tid, vi slapper af. Men jeg vil sige, derhjemme, der vil jeg gerne lige have en 8-10 timers søvn inden kamp, altså dagen før kamp. Vågner jeg får lidt morgenmad, og så sidder egentlig bare og slapper lidt af og prøver bare at være så afslappet som muligt, når vi møder op til kamp. Især når vi møder op 3,5 timer før kamp, så er der nogen, der går på værelserne. Vi har hotellet heroppe primært, hvor at folk de ligger og slapper lidt af, men der har vi en lille gruppe, der godt kan lide at få tankerne lidt væk fra fodbold, så vi sidder og spiller noget partners. Inden vi sådan skal møde rigtigt op en halvanden time før kamp, hvor vi selvfølgelig ikke sidder og spiller partner, så hvor vi skal være fokuseret og møde op til taktikmøde, men der har vi en lille gruppe, der sidder og spiller partner, så sidder og hygger os med det her og egentlig bare slappe af, får lidt at drikke og lægger drikke, det er selvfølgelig vand og energidrik, og hvad der nu indhører til, det er selvfølgelig ikke alkohol. Men så afslapper som muligt. Jeg er musikminister i omklædningsrummet, så jeg sørger for, at drengene får lidt ordentlig musik. Nogle kan lide det, andre kan ikke lide det, men
når jeg er en af de ældste, så får jeg lov at bestemme, så må de andre, de må tage hørebøffer på, hvis de ikke kan lide det. Hvad har vi ellers? Hvad har vi ellers? Et godt spørgsmål. Jeg får... Der er et fra Anders, der spørger, hvordan jeg oplever personlig rivalisering mellem Lyngby, og sidder der følelser i klemme. Altså, jeg synes jo bare fedt, at altså, nu har vi jo alle set i fjernsynet med de store kampe mellem Brøndby og FCK, den rivalisering, der nu er engang der, men jeg synes, at den er i lige så høj grad med FC Nordsjælland og Lyngby, og de kampe, de er jo selvfølgelig ekstra sjov at spille. Så jeg håber egentlig bare, at det fortsætter. Jeg synes, det er fedt, at der kan være sådan en, hvad kan man sige, kamp mod en anden, hvad kan man sige, at der er to klubber, der, ja, der måske ser lidt op til hinanden, eller har lidt, hvad kan man sige, lidt gnist mellem hinanden, og det er bare fedt at spille i kampe. Men hvad var det ellers, de stod her, om der er nogle følelser i klemme? Jeg har ikke som sådan nogle følelser i klemme. Det er selvfølgelig specielt at spille mod Lyngby, fordi jeg havde, for at være ærlig, så havde jeg en sindssygt god tid i Lyngby, og vi fik, hvad kan man sige, oplevet en masse med bronze og Europa, så jeg har selvfølgelig kun gode minder derudfra. Så at møde dem igen, det er selvfølgelig lidt specielt, og jeg kender også stadig mange drenge derude, så de kampe er selvfølgelig fede at spille. Men jeg har ikke nogen følelser i klemme. Jeg er sindssygt glad for at være i FC Nordsjælland en dag, og var glad for min tid i Lyngby, så det er ikke så meget, det tænker jeg ikke så meget over. Ja. Det vrimler. Noget spørgsmål? Jeg skal være, jeg skal rulle lidt op. Der er blevet med at komme ind. Hvad står der ellers? Fryser du? Er der nogen, der skriver? Ja, jeg sidder herovre i skyggen ude på stadion, så det er en lille smule koldt. Men prøv at holde mig varm, de her spørgsmål, der får ind. Skal jeg lige se her. Står der. Der er en, der bliver med at spørge. Oscar Hansen bliver med at spørge, hvad jeg synes om Martinelli. Jeg ved ikke, hvem han er. Jeg ved ikke, hvem Martinelli er. Det kan jeg ikke rigtig svare på, vil jeg sige. Jeg får en for Line Hansen, der spørger, hvad jeg vil gøre for en stor fan, der bliver student til sommer. Line, der synes jeg eventuelt, du skal skrive til min Instagram på Facebook, min personlige, så kan jeg altid gå ind og svare dig der. Jeg er selvfølgelig altid klar på at bidrage til vores fans, så godt jeg nu kan. Så skriv ind til min Instagram. Jeg får lige et spørgsmål fra Robin og Simon Jørgensen, der spørger, men mit idol er... Altså, for at være lidt kedelig, så vil jeg jo sige Lionel Messi. Det er nok mange idol, men Messi, han er jo bare så inspirerende og en vanvittig god fodboldspiller. Han er venstrebenet også, og jeg lægger selvfølgelig mærke til den måde, han altid tager den rigtige berøring, han vender altid den rigtige vej, og den måde, han altid kommer ud af små situationer, og så er han selvfølgelig... Ja, det er jo helt vanvittigt at se, at hvor mange mål han scorer. Han rammer jo stort set målet hver eneste gang, han sparker på mål. Så det er meget, meget imponerende. Jeg kunne også godt lide Xavi og Iniesta i gamle dage. De havde også lidt af det samme med hele tiden at kunne vende den rigtige vej, vende væk fra spillerne og sådan nogle ting. Det var meget, meget imponerende at se på. Jeg får et spørgsmål fra Malte Svendgaard Andersen, der spørger, om jeg savner Skov, og det må være... Andreas Skov Olsen. Jamen, jeg savner da Andreas Skov. Han var en super, super god dreng og god personlighed. Og så var han jo... Ja, han var jo vanvittig god i den sæson, vi havde, inden han røg afsted til Bologna. Men jeg vil sige, at vi har haft nogle dygtige aftager, men selvfølgelig så savner jeg da Skov i omklædningsrummet.
og på banen, men jeg synes også, vi har fået nogle rigtig dygtige spillere, der har taget over for ham. Og jeg er super glad for, at han har fået den mulighed, han har i Bologna. Det er fedt for ham. Så er en af Nicolai Jupin, der spørger, om vi har ændret noget i vores startopstilling. Jeg ved ikke, om det angående holdet eller drømmeholdet, eller hvad nu det er på nettet, men det kan jeg ikke rigtig svare på. Der tror jeg, vi skal have fat i Flemming, der sidder og leger med vores startopstilling. Det kan vi spillere ikke rigtig bestemme, desværre. Skulle jeg selv bestemme, så var jeg selvfølgelig startopstilling hver gang, men det er jo desværre ikke sådan der. Der er en, der hedder William. Godthåb, der spørger mig, fortryder, at jeg tog til England. Jeg spillede som sagt i England fra jeg var 16 til 18 år, og den beslutning har jeg ikke fortrudt. På både fodbold og på det personlige, der har det været med til at modne mig og udvikle mig som både person og spiller, og det kan godt være, at det ikke var, hvad kan man sige, succesfuldt på den måde, at jeg slog igennem og spillede førsteårsfodbold og kom den vej igennem, men jeg synes stadig, det har været med til at drive mig til den spiller, jeg er i dag, så den oplevelse ville jeg ikke være foruden. Det var selvfølgelig mega fedt. Jeg ved ikke, om vi lige kan nå et enkelt spørgsmål eller to, inden vi begynder at lukke af her. Jeg vil gerne takke alle, der har været med her. Det har været nogle super fede spørgsmål. Så får jeg lige et spørgsmål af Henrik Gregersen, der spørger, hvad jeg synes om, at nogle af mine holdkammerater, tror jeg, der står smutter til sommer. Det er selvfølgelig en del af at være i fodboldbranchen. Det er ikke kun i FC Nordsjælland, men i alle steder fodbold er, at når der er nogen, der gør det godt, så ryger de videre til større adresser, og vi er jo ikke den bedste klub i hele Europa, men det er selvfølgelig noget, vi selvfølgelig stræber efter at blive hver eneste dag, men så er der jo bare nogen, der ryger sted, og det er selvfølgelig frustrerende, men det er selvfølgelig også fedt for spillerne, men for os herhjemme, der måske gerne vil drive det til endnu mere, end hvad vi har gjort nu, og måske drømmer om at vinde mesterskab, så vil det selvfølgelig være bedst at have de bedste spillere, vi nu engang har, og når de smutter, så er det selvfølgelig mega ærgerligt, men selvfølgelig også fedt for dem, og det er jo en del af det, vi gør heroppe i Nordsjælland, men så har vi også været sindssygt dygtige, altså vi har jo så mange, der står klar til at tage over, men det er selvfølgelig, hvis man gerne vil være med helt op, så er det ærgerligt, at vi mister dem. Jeg tror ikke, at jeg når flere i dag, men i hvert fald tak for alle de gode spørgsmål, og lad os nu fortsætte med at holde afstand og komme ud af den coronakrise bedst muligt, så vi kan komme tilbage og spille noget fodbold. Jeg tror, at vi alle sammen savner at se fodbold derude. Det gør jeg i hvert fald selv. Så i hvert fald mange tak herfra, og pas på hinanden.